Mange tak for invitationen til at komme og holde et indlæg. Mit navn er som sagt Mogens Lund, og en advarsel, jeg er dansker, så jeg skal forsøge at snakke langsomt og tydeligt, så det jeg kan forstå, hvad jeg siger. Jeg skal snakke lidt med grønne skifte, men lad os prøve lidt at se på den agenda, jeg har tænkt at følge lidt. Jeg har tænkt at starte med at sige lidt om mig selv og min baggrund. Og så har jeg tænkt mig at sige lidt omkring, hvad NIBIO er. Norsk Institut for Bioøkonomi. Et nyt institut, og det er der, hvor jeg jobber. Og det vil jeg gerne fortælle jer lidt om. Og så vil jeg gå over og fortælle lidt omkring det grønne skifte, og hvordan NIBIO bidrager til det skifte, til det grønne skifte. Det er sådan, at i NIBIO, der er der 5 fagdivisioner. Og jeg er direktør for en af de 5 fagdivisioner. Jeg er direktør for markproduktion og samfund. Men der er 4 andre divisioner i det nye institut. Der er en for kart og statistik, der er en for skov og udmark, der er en for plantehelse og bioteknologi, og så er der en for miljø. Og der er jeg som sagt en af de 5 divisionsdirektører. Og jeg vil fortælle lidt omkring, hvordan vi ved NIBIO vil bidrage til det grønne skifte, og hvordan vi har tænkt os at jobbe med den kæmpe omstilling, som ligger i det grønne skifte. Men jeg vil også gerne have en dialog med jer, så jeg håber, der bliver god tid til, at vi kan få en dialog og nogle spørgsmål, og jeg kan lære noget omkring deres behov, og hvordan I ser på NIBIO. Hvad er vores opgave set fra deres synspunkter? Hvad kan I have af forslag og idéer til mig, som jeg kan tage med hjem, når jeg skal jobbe videre? Så derfor, jeg tror, det er rigtig vigtigt at komme ud i forsamlinger som denne, for at lytte også og lære. Det er kun noget, der kan gøre mit job bedre, forhåbentlig. Så det ser jeg meget frem til. Lidt om min baggrund, som sagt dansker, er uddannet agronom fra København i 83, mange år siden. Jeg er opvokset på et gårdsbrug på Fyn. Det man kalder alsidig bedrift med mælkekøer, grise, svin, planteproduktion. Så det var dengang, det var før Danmark blev specialiseret, og Danmark gik over i kæmpe stordrift. Det kommer fra et lidt mindre landbrug, som sagt. Men uddannelser fra Landbrugshøjskolen i København, og læste så Ph.D. Og blev færdig med en Ph.D. i 87 inden for risikostyring, risk management, som det her på moderne norsk. Og så tog jeg til USA, til Oregon, og studerede på Oregon State. Og det var det, jeg lærte nordmænd at kende, fordi jeg boede sammen med nordmænd i Corvallis i Oregon, og det var en fin oplevelse. Og da jeg så kom tilbage, efter at have været over 1 år, så blev jeg først lektor, og derefter blev jeg forskningschef på det her Fødevareøkonomisk Institut på Københavns Universitet. Og det vil sige, at jeg var chef for 25 mennesker, forskere. Og der havde vi havde 3 opgaver i min afdeling, 3 hovedopgaver. Vi havde undervisning. Vi underviste i jordbrugsøkonomi.
have både en bachelor og en masteruddannelse. Vi havde naturligvis forskning, skulle forske og publicere. Og så havde vi også udredningsopgaver fra det danske landbrugsministerium. Altså ligesom man har henover, så skal vi også levere beslutningsgrundlag til det politiske system i Danmark. Så det brugte vi også en del tid på. Jeg var forskningschef stort set indtil jeg kom til Norge i januar 2014. Og blev forskningsdirektør på NILF. Kender I NILF? Det Norsk Institut for Landbrugsøkonomisk Forskning. Jeg tænkte, det var fint, og jeg har været på Københavns Universitet, det var en kæmpe institution. Jeg tænkte, nu er det fint at gå op til NILF, der er 70 mennesker. Nu skal vi rigtig hygge os og have det fint. Men jeg har kun været i Norge et halvt år, så kom regeringsmeddelelsen. Regeringen meldte, at NILF og Skog og Landskab og Bioforsk skulle fusionere til et institut, Norsk Institut for Bioøkonomi. Og det skulle ske per 1. juli sidste år. Og det vil sige, at vi har haft et år til at planlægge fusionen til det nye institut. Det er et år det lyder af mye, men det er kort frist, når man skal sammenlægge så 3 forskellige institutter, som der er tale om. Man skal huske på, at der var kæmpe stor forskel i størrelsen på de 3 institutter. NILF var det mindste med 70, Skog og Landskab var 200, og Bioforsk var 400-500 mennesker. Så man kan godt tale om storebror og lillebror i den fusion. Men det var lidt om min baggrund. Jeg vil også lige supplere, når det gælder min baggrund. Jeg har mye erfaring for at samarbejde med den danske rådgivningstjeneste, som er en forholdsvis stor institution i Danmark. Jeg har været deltaget i udviklingen af mange rådgivningsværktøjer, og nu er jeg jo selv uddannet min baggrund af økonomi, foretagsøkonomi, bedriftsøkonomi. Så det er mine projekterfaring er først og fremmest inden for foretagsøkonomi og også lidt med samfundsøkonomi. Men altså, jeg har rigtig meget erfaring med projektudvikling i samarbejde med dansk landbrugsrådgivning, og det vil sige, at jeg også har haft meget samarbejde faktisk med danske bønder og danske rådgivere. Og det er noget af det, jeg gerne vil prioritere i Norge. Det er at få et tæt samarbejde med praktiske bønder og med rådgivere, fordi jeg tror, det er utrolig inspirerende, og det giver en bedre forskning, og det giver nogle bedre produktudvikling. Så det er noget af det, som jeg gerne vil jobbe videre med her i Norge. Lidt omkring NIBIO, som sagt, så blev NIBIO oprettet 1. juli 2015. Det vil sige, at vi er cirka 7-8 måneder gamle. Det var en fusion af, som sagt, af Bioforsk og NILF, og så Norsk Institut for Skog og Landskab. Vi er cirka 720 mennesker i instituttet. Vi er ejet af Landbrugs- og Matdepartementet, og det vi kalder et forvaltningsorgan med særskilte fuldmagter. Det vil sige, i princippet skulle vi have en vis frihed, men LMD ønsker også at være med til at sætte dagsordenen. Vi har vores eget styre for NIBIO, som tager sig af de overordnede beslutninger.
vores hovedkontor det er på Ås, men vi er også spredt over hele Norge. Jeg tror, vi er i alt 20 steder, 20 pladser rundt omkring i Norge totalt. Men halvdelen af ansatte sætter vel rundt regn på Ås. Det kommer lidt tilbage til. Vi har et omfattende nationalt og internationalt samarbejde. Vi har samarbejdet med rigtig mange næringsaktører og institutioner i Norge. Men vi har også naturligvis samarbejdet med mange internationale partnere. Altså en af de udfordringer, vi har, det er, at den norske regering ønsker, at vi skal være mere internationale. Og vi ønsker, især i forhold til EU, ønsker man, at vi skal være mere aktive i forhold til EU's forskningsprogrammer. Og det er specielt Horizon 2020-programmet. Og det er jo sådan, at Norge bidrager ganske betydeligt til det program, og der ønsker regeringen at vi skaffer nogle af de penge tilbage igen ved at deltage i EU-projekter. Men det er jo en kæmpe udfordring, for der er mye hård konkurrence, når der er 28 lande i EU, som også ønsker at få penge fra de programmer. Og vi jobber som sagt med bioøkonomi, og det er jo noget med at udnytte og forvalte biologiske ressourcer fra jord og hav. Og vi er uden at prale alt for mye, så vil sige, at vi er det største institut inden for den grønne sektor i Norge. Efter den information, så er vi det største forsknings- og udviklingsinstitut inden for den grønne sektor. Og jeg har fortalt jer, hvem det er. Vi er 5 fagdivisioner i NIBIO, som sagt, hvor jeg kommer fra den første, matproduktion og samfund. Men vi jobber selvfølgelig mye på tværs af de 5 fagdivisioner. Det er jo selvfølgelig klart. Vi har også en vision og en målsætning, det skal man jo have. Og vores ambition er at bidrage med livsvigtig kundskab og også blive en vigtig kundskabsleverandør i det grønne skifte. Så vi har mye fokus på det her med bioøkonomi og det grønne skifte og give vores bidrag til det skifte. Og hvis man siger, hvad er det for en kundskab, vi skal levere inden for bioøkonomi, så skal vi skal levere forskning og kundskab til anvendelse i forvaltning, næringsliv og samfund. Og når vi snakker forvaltning, så er som sagt vores hovedejer LMD, så de forventer, at vi bidrager med beslutningsstøtte og med kundskab i deres politiske arbejde. Og det er noget af det, som vi bruger en del tid på. Og vi har en bevilling fra LMD, som skal bruges til at sikre de her forvaltningsopgaver. En af de forvaltningsopgaver, vi har, det er jo NIBIO, der laver den landbrugsøkonomiske statistik, driftgrænsningerne i Norge, som en del af formentlig kender, hvor man indsamler landbrugsregnskaber for omkring 1000 norske landmænd, og så ud fra det laver noget landbrugsstatistik i form af driftgrænsningerne. Vi har også det, vi kalder budgetnævnene. Det er jo sådan, hvert år der er der et jordbrugsopgør, som vi mellem regeringen og landbrugsorganisationerne. Og der er det NIBIO, der leverer det informationsgrundlag, som danner grundlag for forhandlingerne. Det er det informationsgrundlag for det opgør. Det sker i budgetnævnene. Og vi har også inden for areal har vi en del af overvågningsprogrammer, arealovervågning og arealmåling, som vi også er en del af vores forvaltningsopgaver, faste forvaltningsopgaver. Vi får også en bevilling fra
fra det norske forskningsråd en fast bevilling på 135 millioner, som vi skal bruge til at opbygge forskningskompetencer. Det er en anden bevilling. Så vi har en statsforvaltningsbevilling, og vi har en forskningsbevilling. Det er de to vigtigste faste bevillinger, vi har. Resten af pengene skal vi ud og konkurrere om i markedet, enten i Norge eller internationalt. Så nu gætter jeg lidt, men jeg mener, vi får cirka halvdelen, 50% af vores bevilling i NIBIO er fast bevilling. Resten skal vi ud og konkurrere om ude i markedet ved at hente projekter. Det kan være dels for de forskningsprogrammer, der er i Forskningsrådet. Det kan være regionale programmer, det kan være fra Innovation Norge, eller det kan være EU-programmer, eller EUS er der også nogle specielle ordninger i EØS-samarbejdet. Men altså cirka halvdelen, så vidt jeg husker. Vi skulle have hentet i markedet. Nogle af vores vigtigste forskningsområder, det er mat og planteproduktion, miljø, klima og kart og geodata. Og så er der også skovbrug, og så har vi nærings- og foretags- og samfundsøkonomi. Jeg vil sige, det som vi er en del af den norske institutsektor. NIBIO er en del af den norske institutsektor, og det vil sige, at vi skal først og fremmest fokusere på anvendelsesorienteret forskning og udvikling. Vi skal prøve at levere forskning, som er relevant for næringsliv og for forvaltning. Og derved adskiller vi os lidt fra universitets- og højskolesektoren, som mere fokuserer på grundforskningen. Der er lidt en arbejdsdeling. Men naturligvis er der sådan en lidt glidende overgang. Men vi forsøger at være mye anvendelsesorienteret i vores forskning, og dermed også sikre en relevans af det, vi jobber med. Så hvis vi skal prøve at se på lidt af de rammebetingelser, som vi skal arbejde med, så har jeg prøvet at sige, hvad er det for nogle udfordringer, som NIBIO skal være med til at komme med kundskab omkring. Så noget af det, som vi ser i hvert fald globalt, så må vi regne med, at der kommer en stor befolkningstilvækst i de kommende år. Man snakker om ganske betydelig vækst i befolkningen i de næste 20-30 år. Og der vil også komme en stigende efterspørgsel efter mat og biomasse, og det gælder både nationalt og internationalt. Det er en af de landbrugspolitiske målsætninger i Norge, er vel at øge matproduktionen. Og det er jo blandt andet og en af grundene er jo også, at der sker en øget befolkningstilvækst i Norge. Jeg tror, Norge er en af de lande i Europa, som fremadrettet får den højeste befolkningstilvækst. Og for ligesom at sikre, at man har en selvforsyning på et rimeligt niveau, så er det en af de politiske målsætninger også at øge matproduktionen. Men det gælder selvfølgelig også, når der kommer høj befolkningstilvækst i resten af verden, så kommer der også en større udfordring med at skaffe den tilstrækkelige mat til den stigende befolkning. Der kommer også en hastig teknologisk udvikling, det har vi jo set, og det vil jeg komme lidt tilbage til, hvad er det for en teknologisk udvikling, der kommer inden for jordbrug og skovbrug. Der er noget omkring stigende ressourceknaphed, som vi skal forholde os til. Det gælder de fossile brændstoffer, det gælder andre mineraler og råstoffer. En af de store udfordringer, som vi også står overfor naturligvis, det er klimaforandringer. Det er også noget af det, der vi har høj prioritet i NIBIO. Det er at se på, hvordan kan vi tilpasse de her klimaforandringer, der kommer. Uanset hvad vi gør, så kommer der klimaforandringer. Vi får også og det har vi allerede, der er allerede nogen, der har været inde på i dag, det her mere globalisering. Vi får mere handel og varetransport på tværs af grænser osv.
hvad det giver nogle. Og på alle måder så bliver vi mere integreret. Det gælder også politisk og så videre. Så det giver også nogle store udfordringer. Så på grund af alle de her ændringer, nogle er positive, nogle er mindre positive, kan man sige, så tror jeg generelt, så bliver der et øget behov for bæredkraftig udvikling i alle, stort set alle sektorer. Og det er der, hvor NIBIO vi gerne vil bidrage med kundskab og viden. Og det er selvfølgelig det, at man kan sige, det bæredkraftige udvikling, det bygger på, og det grønne skifte, det bygger på fotosyntesen, og hvordan hvis vi vil have et mere bæredygtigt værdikredsløb, så må vi udnytte den fotosyntese på en bedre måde, så vi får en mere holdbar værdikredsløb, end det, vi kan sige, der er tilfældet i dag. Så vil jeg sige lidt omkring vores division for markedsproduktion og samfund. Vi består af, altså i den division, der er der syv afdelinger. Der er 7 afdelinger i vores division. Vi er omkring 130 mennesker totalt i divisionen. Og vi har en meget ulig baggrund. Nogle er biologer, agronomer, økonomer, alle mulige andre slags, som mange forskellige typer af mennesker. Og det betyder også, at vi i vores division, der har vi mange forskellige unikke kompetencer inden for biologi, agronomi, teknologi og økonomi. Og vi har mange samarbejdspartnere, både nationalt og regionalt, og vi er selvfølgelig også internationalt. Og igen, vi skal jo ligesom resten af NIBIO, så skal vi producere kundskab, som kan bruges i næringsliv og forvaltning og det øvrige samfund. Vi kan prøve at se her, hvordan NIBIO er spredt over hele Norge. Som sagt, det der viser sig, det er først og fremmest forsøgsstationerne, hvor vi har forsøgsstationer både i Nord-Norge og Nord og Syd, og vi har Øst og Vest. Det er en af vores fordele, og det er det, der gør, at vi kan blive et anvenderinstitut, det er, at vi har de forsøgsstationer. Fordi så kan vi lave praktiske forsøg, vi kan lave feltforsøg. Og det er derfor en unik kompetence, som universiteter ikke har på samme måde. Altså vi kan gå ud og lave feltforsøg i markerne, i åkrene, og så prøve at indsamle data og analysere på dem, og prøve at se på, hvad forskellige typer af sorter og afgrøder og så videre, hvad de kan give af avling og af miljøeffekter og så videre. Så det er en af de klare fordele, vi har. Og derved kan vi jo også ligesom tage hensyn til, at Norge er så forskelligt. Altså fordi Norge er så stort arealmæssigt, så der er kæmpe klimaforskel. Så det at dyrke grovfoder i nord er ikke det samme som at dyrke grovfoder i syd, eller nødvendigt på vest og øst. Så det er at kunne have forsøgsstationer placeret rundt omkring, det giver os altså, som sagt en unik fordel, som vi forsøger at udnytte. Og en anden fordel er jo, at ved de forsøgsstationer, så får vi også tæt lokal kontakt til lokale næringsaktører og bønder og rådgivning. Og derved får vi en lokal forankring. Og derved håber vi også, at vi kan producere en mere lokal orienteret, relevant viden, som kan blive brugt. Så det er noget af det, som, at hvis vi kan udnytte det rigtigt, så er der et kæmpe potentiale. Det er sådan, da man etablerede NIBIO, så gik man fra en geografisk organisering til en faglig organisering. Det vil sige, at i mine 7 afdelinger, der sætter folk i hver afdeling sætter spredt rundt omkring forskellige forsøgsstationer. De kan sætte på, min afdeling for eksempel på frugt og grønt, der er cirka 25 mennesker, men de sætter måske 6 forskellige steder. Så det er en kæmpe udfordring for at være afdelingsleder.
være leder af sådan en afdeling. For man har ikke den fysiske daglige kontakt til det enkelte. Men det er en af de udfordringer, som vi har nu, det er, at vi skal prøve at udnytte den regionale tilstedeværelse. Og få et god kontakt med landmænd og med rådgiver og med næringsaktører osv. for at få nogle gode lokale projekter, som kan producere noget lokalt relevant viden. Omvendt må vi også bare sige, at det koster mye penge at have de her forsøgsstationer. Så derfor sliter vi også lidt med at få en sund økonomi, en bæredkraftig økonomi i Nibio. Fordi der er de her forsøgsstationer, det koster mye penge, rigtig mye penge. Og et af problemerne er lidt jo, at vi har behov for mange forsøgsteknikere til at lave de her praktiske forsøg. Men det er jo mye sæsonarbejde. Der er mye sæson i det, så de er travlt optaget i sommerhalvåret, men i vinterhalvåret, der er sysselsætningen lav. Eller behovet. Så der er mye ledig kapacitet. Så der har vi en udfordring med at få en jævn belastning. Fordi som sagt, der er mye sæson i det her forsøgsarbejde. Det er sådan, og det ved jeg ikke, om I kender, der er jo LMD, altså vi er jo ved at lave en regional organisering af de her forsøgsstationer, og der er LMD, der er Landbrugs- og Matdepartementet, de har nogle føringer på, hvor vi skal være henne, og hvilke forsøgsstationer, som vi skal opretholde, og hvilke der skal nedlægges eller reduceres. Og der er kommet forskellige meldinger omkring, for eksempel særligt op i Trøndelag, Midt-Norge, der er der en stor diskussion om, der har vi en forsøgsstation på Kvithammer, som har været i mange år, men nu er der snak om, at den skal nedlægges og flytte til Steinkjer, fordi man ønsker at opbygge et forskningsmiljø i Steinkjer. Og der er det så vores udfordring at se på, hvordan det er muligt at flytte sådan en station. Problemet er jo lidt, at når vi skal lave forsøgsarbejde, så er det vigtigt at have lange tidsserier. Det er vigtigt at have lange tidsserier for miljøeffekter, klimaeffekter og jordbrugsforhold, hvis vi skal måle ændringer over. Hvis vi skal måle signifikante ændringer, er nødt til at have lange tidsserier. Og det vil sige, hvis vi skal til at lave nye forsøgsfelter på Kvithammer, som vi har haft i 60-70 år, så bryder vi den link, og så skal vi til at starte op forfra et nyt sted. Vi har lange forsøgsserier for vores forskningsarbejde. Men ellers altså, det er en af de ting, vi jobber rigtig meget med lige nu i Nibio, det er at finde ud af, hvordan vi skal være, hvordan vores fremtidige regionale struktur skal være. Hvor mange forsøgsstationer skal vi have? Er der nogen, vi skal opprioritere, nogen vi skal lidt nedprioritere, og så videre. Det er en mye vanskelig diskussion, fordi det har også noget med lokale forhold at gøre, det har noget med sysselsætning at gøre, det har noget med lokale arbejdspladser osv. Så der er mange interesser i det. Så det er ganske vanskeligt. Men ellers det der med lidt omkring den faglige identitet i min division, altså i matproduktion og samfund. Altså i princippet så dækker vi hele værdikæden på de vigtigste matproduktioner i norsk landbrug. Og vi dækker også landbrugs multifunktionalitet. Det er de to hoved. Værdikædeperspektiv og det multifunktionelle, det biologiske mangfold. Det er ligesom de to hovedbegreber, der karakteriserer min division. Og der er så ligesom vist værdikæden her, og det er så en lidt generel værdikæde,
og den kan så være kortere eller længere. Her har jeg så taget den lidt lange, den generelle, men nu har vi også hørt om man kan lave nogle mere lokale værdikæder, nogle, altså, hvor man laver noget på småskala-niveau, og det er jo rigtig spændende, og det er jo noget af det, som jeg håber, der bliver mere af i fremtiden, lokal værdiskabning, fordi det er en måde at sikre et bæredygtigt jordbrug på, og det er noget af det, som vi skal støtte, også Nibio, og det er igen en grund til, at det er vigtigt, at vi er regionalt til stede, så vi kan være med, og vi vil gerne være med i sådan nogle projekter. Vi må nok sige, at grundlæggende så er vi mere over i den venstre del, mere over mod den primære produktion, og over mod selve den primære jordproduktion. Nibio er ikke så langt op i forarbejdning, og når vi kommer op til detail og forbrugere, så er det ikke det, at vi har vores spidskompetence i Nibio. Det er mere på den ergonomiske side. Altså når det gælder mælkeproduktion, når det gælder planteproduktion, når det gælder svineproduktion osv. Den primære produktion, det er der, vi har vores styrke. Mens når det gælder så mere forarbejdning og så videre, så er der andre aktører, Norfima for eksempel, der er inde og kigge meget på det med forædling og teknologi. Men altså i princippet, når vi prøver at lave projekt, så prøver vi at tage et værdikædeperspektiv. Og det tror jeg, det er vigtigt, fordi det er vigtigt for, at vi forstår de udfordringer, der er i norsk jordbrug, og de løsninger, der er behov for. Fordi at norsk jordbrug har en masse fordele, men også en del udfordringer, fordi værdikæden har været under forandring. Altså der er jo sket et skridt i magtforholdene i værdikæden, i de generelle værdikæder, der er der sket en ændring af magtrelationerne, kan man sige, hvor tidligere var det vel mere forædlingsvirksomheder og grossister, der havde magt, men nu er magten skiftet med over til detailhandel. Der er jo tre store kæder, der har en dominerende indflydelse i dag i Norge, og det er de indkøb på de tre kæder, der bestemmer lidt om, hvad der skal sælges i butikkerne, og til hvilke priser. Så der er jo lidt under pres her, eller nogle ændringer. Og jeg tror sådan set også, at når det gælder forbrugere, så har vi også hørt, at der er nogle forbrugere, der er villige til at betale en høj pris. Der er et betalingsvilje for at betale for gode lokale kvalitetsprodukter. Det er der. Men jeg tror, at man må erkende, at der er forskellige forbrugersegmenter. Der er forskellige typer af forbrugergrupper. Der er nogle, der er mere idealistiske, og så er der nogle, der er meget prisbevidste. Og så er der også nogle, der ligger midt imellem. Jeg tror også på det her med, at forbrugerne er måske lidt mindre loyale, end de var tidligere. Sådan at forbrugerne de har forskellige indkøbsvaner i løbet af ugen. Nogle de vil gerne købe basisvarer billigst muligt i løbet af ugen, men så i helgen vil de gerne have noget specielt. Der vil de gerne give en mere pris for at have nogle spændende produkter på bordet. Så forbrugerne er også blevet mere hvad skal man sige, differentieret og heterogen, end de har været tidligere. Så det giver også nogle udfordringer. Men jeg tror helt sikkert, at der er en stor gruppe, som vi har hørt, der gerne vil betale for en merpris for kvalitetsprodukter. Og det er jo også fordi, at de får madvarer bliver kædet mere sammen med sundhed og helse for eksempel, og sådan nogle ting i dag. Og derved, som der også bliver en større bevidsthed om. Så der er mulighed for at udnytte den her goodwill hos forbrugeren til at lave nogle spændende nye produkter og nye mere korte værdikæder i jordbruget. Så altså, vi kigger meget på værdikæden, hele værdikæden. Det, som vi ikke har fokuseret så mye på, det er husdyrproduktion. Det har ikke
samme fokus nok som planteproduktion. Og det har noget at gøre med den arbejdsdeling, der er, fordi det er NMBU, den norske universitet for Life Sciences i Aarhus, som har det sammen med Veterinærinstituttet og Veterinærhøjskolen. Og det er også sådan, at den norske veterinærhøjskole skal flytte ud til Aarhus nu, og man laver en kæmpe satsning på Aarhus omkring hele husdyrforskningen. Men vi forsøger stadigvæk at have det som, vi forsøger stadigvæk at have noget husdyrforskning, men det er ikke det, vi har, at matproduktion har deres primære fokus. Det er ikke på husdyrforskning, og det er igen lidt en diskussion. Vi har noget, men ikke så mye igen. Så omkring multifunktionalitet, der skal vi jo selvfølgelig være med til at dække og se på landbrug, hvordan landbrug bidrager til biologisk mangfold og til opretholdelse af lokale værdier og sysselsättning. Og det har selvfølgelig noget at gøre med hele landbrugspolitikken, og her der er nævnt, hvordan vi bidrager i forhold til den norske landbrugspolitik med vi skal bidrage til matsikkerhed, som er et af de vigtigste landbrugspolitiske målsætninger. Vi skal bidrage til landbrug over hele landet, som også er et vigtigt landbrugspolitisk målsætning, og det skal vi gøre ved at sikre brug af landbrugsarealer og styrke sysselsättning og bosætning. Vi skal bidrage til øget værdiskabning, og det skal vi gøre ved at sikre konkurrencedygtige værdikæder, og så skal vi også være med til at bidrage til bæredkraftige landbrug, hvor vi skal beskytte landbrugsregler og sikre naturmangfold. Så der er på mange måder, vi skal søge at bidrage til de politiske målsætninger, der er i LMD og en norsk regering. Det er et vigtigt formål med det, vi jobber med. Det er en bestilling fra kommissionen, hvor vi har skulle se på noget med nogle tilsordninger og afgifter, som kunne nedbringe forbruget af rødt kød ud fra den synspunkt, at den type af kødproduktion, den belaster miljøet mellem de her drivhusgasser. Og der har vi så nogle modeller, nogle samfundsøkonomiske modeller, hvor vi kan prøve hvor vi kan simulere sådan nogle scenarier, hvor vi putter afgifter på kød, og så ser på, hvordan vil hele værdikæden reagere på de afgifter, og så kan vi se på, hvad konsekvensen er på, hvad vil det betyde for landmændenes indkomster, hvad vil det betyde for salg af det her kød, og hvor meget hvordan vil miljøpåvirkning blive. Så det er en af de eksempler på, en eksempel, der altså bidrager til noget som for eksempel grøn skattekode, det er et eksempel på den type af analyse, vi gør. Men vi laver også mange andre typer af analyser, og vi har også en del, vi kigger også en del på forbrugernes vilje til at betale for mere pris for nicheprodukter af forskellige slags. Er også et eksempel på, at vi jobber med inden for det område. Og vi kigger sådan også på, altså, hvordan vi kan styrke den regionale innovation og værdiskabningen med forskellige virkemidler. Der har vi også et projekt på det. Så har vi en afdeling for driftsøkonomi, og det er nede på det er mere foretagsøkonomi, hvor vi kigger på noget. Vi kigger meget på sådan, hvad er lønsomheden i forskellige typer af produktioner. Det kan være konventionel produktion, det kan også være økologisk produktion. Hvad er lønsom i forskellige former for økologisk produktion? Vi kigger meget på sådan noget som vi kigger på effektivitet, og vi prøver at sammenligne forskellige typer af foretag.
Og det, der vi kan se, og som vi synes, der er noget interessant, det er, at vi kan se, at der er kæmpe stor forskel mellem brug med samme størrelse og egentlig samme forhold. Der er stor spredning i de økonomiske resultater blandt bønder. Nogle får et relativt lavt økonomisk udbytte, og andre får et meget højt udbytte. Og det er lidt sådan, synes vi, det er lidt interessant at se, hvad kan de forskelle skyldes? Kan det være uddannelse, kan det være alder, kan det være holdning til at drive landbrug for eksempel, eller hvad er det, der kan være årsag til de store forskelle, der er? Så det er noget af det, vi kigger på inden for det år. Vi kigger også ind, kigger vi også på innovation og entreprenørskab. Vi prøver at gå ud og studere, hvordan landmænd de jobber med innovation, og prøve at se på, hvad de får ud af det, og har lavet forskellige studier af det. Så det er også et andet eksempel. Så har vi en afdeling for landbrugsteknologi og systemanalyse. Og det kommer lidt tilbage til. Jeg vil gerne vise jer lidt om, hvad det er, eksempler på, hvad vi arbejder med i den afdeling. Vi tror, at der ligger mange muligheder i at bruge ny teknologi i jordbrug og landbruget. Og en af årsagerne er vel, at kostnadsniveauet i Norge er så højt. Hvis vi sammenligner med de fleste andre lande i Europa, så er kostnadsniveauet i Norge er vel det højeste. Så det er en særlig udfordring, også når man skal udvikle nye næringer, og når man skal udvikle ny værdiskabning, så er det, hvordan får vi kostniveauet holdt på et niveau, så vi kan sælge produkterne. Det er vel en særlig norsk udfordring, vil jeg mene. Og der kan teknologi være en del af løsningen, men ikke hele løsningen nødvendigvis. Men det kan være en del af den løsning. Så har vi, så det kommer jeg tilbage til, så har vi også en afdeling for frugt og grønt, og det er jo frugt og bær og grønt, og det er en afdeling netop, som er placeret rundt omkring i Norge, hvor vi er på forskellige steder for at tage højde for de her klimatiske forskelle, der er. Vi er ved at lave en satsning nu inden for frugt og bær over på Vestlandet, over ved Stavanger, på den station, der hedder Serheim, hvor vi er ved at prøve at lave noget satsning på bær og se på, hvordan vi kan øge produktionen af norske bær, bringebær og jordbær og sådan ting. Fordi vi kan se, at Norge har nogle naturlige muligheder, som vi kan udnytte med billig varme for eksempel, og faktisk et godt lys til at lave bær. Igen, udfordringen er lidt, at kostniveauet, specielt på arbejdskraft, er relativt højt. Så det er en af vores satsningsområder, det er og faktisk at øge produktionen af frugt og grønt i Norge og blive mere selvforsynende. Så har vi to afdelinger, en vi har for planteproduktion, det er traditionel planteproduktion i jordbruget, vi har en for korn og frøvækster, og vi har en for foder og husdyr. Der er også det vi gør her, det er, at vi gerne vil prøve at lave et projekt, hvor vi kan se på, hvordan vi kan øge norsk kornproduktion, men også øge norsk foderproduktion. Og det er jo en af de også udfordringer, man har i Norge, det er, at man importerer meget af den foder, man bruger i både jordbrug, men vel også i havnæringsindustri og akvakultur. Så hvis man skal prøve at have en mere bæredygtig udvikling og bidrage til det grønne skifte på det område, så skal man ligesom forsøge at lave prøve at få etableret en mere bæredygtig foderforsyning. Det er noget af det, som vi jobber med i de to afdelinger. Når det gælder foder og husdyr, så har vi som sagt, vi har ikke så mye husdyrforskning, men vi har trods alt på et par af vores forsøgsstationer, der har vi husdyr. Vi har noget sav for eksempel
hvor vi kigger på noget med noget dyrevelfærd, og nogle måder, vi kan forbedre dyrevelfærden hos sav på. Så noget har vi. Så har vi endelig den sidste afdeling, det er kulturlandskab og biomangfold, og den kigger selvfølgelig på hvordan kan vi bevare den norske biologiske mangfold, men hvordan kan vi også udnytte denne mangfold i sammenhæng med jordbrugsproduktion. Så en af de udfordringer det er, at vi gerne vil se det som jordbrugsproduktion og kulturlandskab som to sider samme sag. Altså vi vil gerne udnytte de arealer og de muligheder, samtidig med at vi kan bevare naturen og forbedre naturkvaliteten. Derfor føler vi det naturligt, at den ligger som del af markdivisionen, den her afdeling, fordi vi ser det i så tæt sammenhæng, de to ting. De er så lidt omkring vores forskningsområde, det går lidt på tværs af vores afdelinger. Altså traditionelt så har vi meget fokus på agronomi, det vil sige jord- og arts- og sortsvalg, dyrkningssystem og også hele samspil mellem jord, planter og klima. Det er noget af det, som vi har fokus på. Og vi har også fokus på plantebiologi og botanik, og plantegenetik og zoologi som naturlige områder. Og så har vi vores økonomi, vores økonomiske forskning, hvor vi snakker om økonomisk forskning og samfundsforskning mere generelt. Og der, som jeg sagt, vi kigger på foretagsøkonomi, vi kigger lidt på økonomi i værdikæder. Det vi gerne vil arbejde mye med, når det gælder værdikæder, det er pristransmission. Altså hvordan når forbrugeren betaler for en vare, hvordan den pris, den transformerer, hvem er det, der får værdi, hvem er det, der får andel af den indtægt, hvordan fordeler den sig igennem kæden, og hvor er det hen af profitten, så at sige, akkumuleres. Og for at se på, om der er en rimelig og fair fordeling og så videre, om der er de rigtige incitamenter. Og det er selvfølgelig igen noget med magtfordeling og gøre i kæden og så videre, men det er selvfølgelig en udfordring, det er, at vi har svært ved at skaffe de nødvendige data. Og det er jo fordi, der er nogle store aktører, som af gode grunde er ikke altid lige interesseret i at levere data til sådan nogle analyser. Tine og Natur og andre, som af naturlig grund af konkurrencehensyn ikke altid er villige til at levere de nødvendige data, men det er noget af det, vi gerne vil jobbe med. Altså kigge på hele værdikæden og hvordan den økonomiske, hvordan pristransmissionen er i den værdikæde. Men vi arbejder, vi kan sige, inden for økonomi og sammen, der arbejder vi ikke alene med økonomi, men vi arbejder også med mere tilgrænset samfundsfag, sådan noget som sociologi. Vi vil gerne ud på at se på, hvordan landmænd oplever deres hverdag, hvordan landmænd oplever det, eller bønder oplever det at være bønder, hvad er det for nogle rammevilkår, hvordan er det, de ser på deres livssituation osv. Så vi vil gerne prøve at forstå dem i jordbrug og bondesamfundet i en bredere sammenhæng, end bare økonomi, bare snæver økonomi. Fordi vi tror, at der selvfølgelig er andre grunde, og der er en værdigrundlag til at vælge det yrke, end at bare ren profit.